ندارن همه چیزا باغ گل‌های تو آلبرگ خیلی از صبح اومدیم خیلی خوش گذشت برامون خیلی خوابیدیم قطار سوار شده که همه جا رو بگردیم جایی که ندیده باشیم همه رو دیدیم خیلی قشنگه Jo, i Schweiz, de har nogle lige som de laver med dyr. De har blandt andet også sommerfugle. Det er så flot. Så vi er en nabo. Det er helt ubeskriveligt. Schweiz. Hun bor her i Danmark, der hun gjort i mange år. Ja, jamen, jeg vil lige se, for dengang jeg var ferie dernede, altså de der, de har lavet her. Men skulle jeg så lige have sådan en katalog der, så nummeren har, så kan jeg sådan lige læse om det. Jamen, jeg har sådan en besøg, jeg tror også, vi kan tage nogen. Nej. Nej, Ja, det ingen. jeg tror ikke. Som jeg tog en nu i... Jeg kunne jo godt have taget den dag, fordi så prøvede vi i går, men så var ingen der. Så var ingen der, nej. Nej, og der var så mange den dag, så sagde jeg, det er det fjolle, vi ikke tog flere den dag. Så I har også kunne stå i. Jo, ja. Nogle gange så man siger, hvor Man kan flyver I. så skal man lige pludselig have ryddet op. Ja, det gjorde jeg en dag, så kom mange af dem ud. Så kommer mig ud. Ja. Det er ikke dem med alt. Nej, det er ikke det. Og nu kan jeg også se, at de er flyttet mig ind her. Ja, det har de. Ja. Der er bygget meget til børn. Ikke? Men det er jo også børnefilm. Det er da også fint, den der til op på der til børn. I ved, hvad det er.